Her står jeg foran vores Air Extension. Air Extension, det er den fritstående pavillon, som blandt andet passer til en folkevogn California, som den vi står med her. Den er rigtig hurtig og let at stille op. Det er simpelthen bare her. To steder på den har vi mulighed for at pumpe op, og vi skruer af her. Så er der gevind her, og der er gevind på den medfølgende pumpe. Sådan kan man skrue på her og pumpe op. Når du har pumpet op, så lukker du simpelthen igen. Hvis du skal have luften ud, har du den større ring her, som du skruer af, og så kommer luften ud. Og hvis vi lige kommer en tur med indenfor her, så kan vi se, at hele stangsystemet, eller luftsystemet, eller hvad man skal kalde det, jamen det er her, vi har et kryds heroppe i toppen, og rundt hele vejen rundt. Så det står super stabilt, også selvom det er lidt blæsevejr eller noget. Det, der så er lidt specielt, eller unikt ved den her, jamen det er jo, at blandt her til den her folkevogn California, som der står her, så er der en tilpasset sluse til, og den her sluse er specielt lavet til California. Vi er fuld gang med at udvikle sluser til flere forskellige modeller, men indtil videre er det altså til den her folkevogn California, hvor der er udviklet en speciel sluse til, som man kører i, enten den, hvad det hedder, markise, man har siddende på sin California, eller også kan den køre i den skinne, som der sidder på California, som man kan bruge også. Så det her, det er vores Isabella Air Extension, som man kan se her. Jamen, så giver det god plads. Bord og to stole kan man sagtens stående. Fint lys med vinduer hele vejen rundt. Og når man, hvis man nu skal på tur, mens man ligger på en kampplads, jamen, så kan man let koble sig fra slusen her. Den er simpelthen sat på med en lynlås, og den kan man lyne af. Så kan man lade slusen, eller tage slusen af og køre væk fra teltet. Og når du kommer tilbage, kan du køre din California bag om teltet igen og montere slusen. Og så er du klar til at nyde weekendturen eller ferien. Så det her, det er vores Isabella Air Extension, hedder den, som passer til rigtig mange fine vogne, og blandt andet lige pt. Til den her folkevogn California, som jeg står foran her.